Goddag og velkommen til. I dag i løbet af den her video her, der skal vi se på ERP-systemer, hvordan det fungerer. Vi skal ligesom træne og bruge dem, og så skal vi få lidt mere forståelse for, hvordan de fungerer og hvad det er. Så ERP-systemer, det er jo lidt sådan en teknisk betegnelse, så vi prøver lige med et lille overblik over de forskellige temaer, som vi skal igennem, eller som ligesom handler om det her omkring ERP-systemer. Det vi skal have om, det er blandt andet produktionsdata, hvad det er, og hvordan man ligesom omgås produktionsdata. Så selve ERP-system-princippet skal vi ligesom have lidt omkring, hvad det er. Så omkring digital adfærd, og det er et produktionsmiljø, det vil sige, når du står i en produktion, hvad skal du så registrere digitalt, og hvad ved systemet om dig, og bip ind, bip ud, og sådan noget af den stil. Omkring digital adfærd i produktionen. Så registrering af produktionsdata er så ligesom, når du har en produktion, som er opsat med en vis teknik til at producere, så er der ligesom forskellige måder at registrere det på, og der skal vi have lidt om, hvordan du ligesom registrerer de forskellige produktionsdata til de forskellige produktioner. Og så omkring tidsregistrering, og det er det her med at stemple ind og stemple ud, og hvem er på arbejde, hvornår, og hvem har lavet hvad, og hvilke batches er lavet af hvilke folk og sådan noget. Og det er det, som det her oplæg her, det kommer til at handle om. Først og fremmest omkring produktionsdata. Så produktionsdata, det er ligesom, hvis du har en stor, kompliceret maskine i industrien. Det kan for så vidt være en vilkårlig maskine, men her der har jeg taget udgangspunkt i en eller anden form for metalbearbejdningsmaskine eller system. Og til det her, der er der jo ligesom forskellige skærme og forskellige ting, du kan koble til, og der er alle mulige forskellige hundrede indstillinger på sådan et anlæg som det her. Så produktionsdata, det er ligesom alt det information, som ligesom man indstiller, inden man går i gang med en produktion. Og ud af det, der har jeg bare lige valgt 2 aspekter ud. Altså det er ligesom en underdel af, hvad den her maskine den kan. Det er, at man kan indstille noget hydraulisk tryk af, ligesom hvor meget tryk er den sat op til at producere med. Og så noget motorhastighed, for eksempel den her motor heroppe, eller ligesom er en eller anden form for motorstyring indeni. Så hvilken hastighed motoren kører med, og hvad for et tryk, der er blevet sat op med, det er ligesom 2 stykker produktionsdata. Og man kan sige, til den her maskine er der så hundredvis af produktionsdata, vi har bare lige udvalgt 2 her. Hvis man så forestiller sig det her produktionsdata, så ligesom man indstiller det her over på maskinen, så har du ligesom maskinen, hvor du har sådan en slider, så kan du ligesom skrue op og ned for, hvad var trykket i bar. Der kan du ligesom skrue op og ned for det, når du indstiller på maskinen. Og det samme med en motorhastighed eller maskinhastighed, der kan du skrue op og ned. Så HZ, det er så en motorenhed, som hedder hertz, som ligesom står for omdrejninger inde i motoren. Så det er ligesom indstilling af noget motorhastighed og indstilling af noget hydraulisk tryk. Det er bare 2 eksempler på produktionsdata til et maskineri som det her. Så når vi så har vores produktionsinformationer eller indstillinger, ligesom sat dem op vores produktionsdata, jamen så plejer man ligesom at sige, at alt det, der er produceret med de samme indstillinger, det hedder et batch. Og der er et batch-nummer, jamen det kan ligesom decideret være markeret ned på emnet. Altså det her, det er ligesom et metalemne, som er produceret på den maskine, vi lige så tidligere. Så et batch-nummer, det er ligesom alle de enheder, som er produceret på samme måde. Så hvis man så efterfølgende finder ud af ude i felten, altså efter det er blevet solgt det her, at der er nogle defekter, så siger man ligesom, hvilket batch-nummer det er på, og så kan man ligesom sige, at alle dem, der er produceret på med den her teknik, de er måske defekte. Altså hvis man ligesom finder ud af, at der har været forkerte indstillinger til et specifikt batch, så kan man ligesom lave sporing på alle batch-numrene, så man ligesom kan komme det i forkøbet ud og tjekke, om det var det samme batch, og ligesom tjekke alle de enheder, som skal udskiftes, eller som var produceret forkert. Så alle enheder, der er produceret på samme måde, får et batchnummer. Og når de har et batchnummer, så er det ligesom noget produktionsdata, som er tilknyttet til det batchnummer. Så i det tilfælde, vi har her, jamen der har vi et tryk på 150 bar og en motorhastighed på 32 Hz, som er produktionsinformationerne, og det er tilknyttet det her batchnummer. Så alt det, der er produceret på den dag, på det tidspunkt af de folk, det har ligesom det batch. Godt. Når vi ligesom har de her informationer omkring produktionsdata, vi har nogle batchnumre, spørgsmålet er så, hvor bor de her informationer henne i virksomheden? Og de bor i ERP-systemet. ERP, det står for Enterprise Resource Planning, men det er lidt sådan en paraplybetegnelse, som til at starte med kun stod ligesom for planlægning af produktion, men mere og mere, når man ligesom drifter et anlæg, jamen, så kigger man i, hvad der er planlagt, og så producerer man det. Så ERP-systemet, ligesom den brede betegnelse, dækker også over selve produktionsapparatet. Altså når du ligesom producerer noget på en fabrik, så bruger du ERP-systemet til ligesom at indikere, hvad skal produceres, hvornår, hvilke batchnumre skal de have registrering af produktionsdata. Det er ligesom inde i ERP-systemet, at det bliver registreret. Godt. Inde i ERP-systemet, der har vi ligesom en log, som er ligesom man kan sige, en form for liste af informationer, sådan en uendelig liste, der bare hele tiden fortsætter og bliver større og større. Og den kan man ligesom tilføje noget til, så en log, det er ligesom, du tilføjer noget til loggen.
Og loggen i det her tilfælde, det er, at på det her tidspunkt, jamen, der blev der oprettet et nyt batch, som har det her batchnummer, og produktionsdataen til det batchnummer, det er 150 bar og 32 Hz. Så det er ligesom i loggen, det der produktionsinformationerne, de bor, eller produktionsdataen bor til det batch, der er produceret. Og man sletter aldrig noget for loggen, man tilføjer kun. Så det vil sige, hvis du vil lave nogle ændringer eller gøre et eller andet, jamen så laver du en ny log, hvor du siger, at den her er blevet ændret fra det her til det her, men du sletter aldrig i det oprindelige. En log, den er ligesom uendelig, og fjerner du aldrig informationer til. Blandt andet, hvis du har en produktionsfejl på et specifikt batch, så skal du vide, at du kan gå, lad os sige, 5 år tilbage i loggen, eller 3 år tilbage i loggen, og så ligesom sige, okay, hvad skete der på den dag, eller hvad var indstillingen på den dag, eller hvad var årsagen. Så loggen, den vokser bare uendeligt, den sletter man aldrig fra. Og der er det så ligesom, ja, den bor så inde i ERP-systemet, den her log her, hvor alting bliver registreret. Godt. Når vi så kommer til digital adfærd, så er det jo så, at den log, som der bliver lavet, men den skal jo ligesom passe til virkeligheden. Det er jo ligesom, hvad end der sker i produktionen, det er det, der skal afspejles i de digitale systemer. Så hvis man for eksempel efterfølgende, lad os sige et år senere, ligesom har spørgsmål omkring, jamen, hvem har indstillet den her maskine her? Det kan også være noget, der foregår direkte på dagen eller dagen efter. Hvem har indstillet det her på den her maskine? Jamen, så kan man så gå ind i loggen og sige, okay, jamen, hvem havde stemplet ind på anlægget? Hvem har registreret hvad? Hvilket batchnummer havde hvilke informationer? Det er inde i loggen, at man ligesom kigger efter det, hvis man for eksempel vil vide, hvem har lavet de her indstillinger. Og det er også interessant, hvis en maskine er indstillet forkert, så hvem har indstillet den? For så kan vi jo informere den person om, at maskinen har været forkert indstillet, og hvordan man ligesom lærer at indstille den rigtigt, og så kan man ligesom komme efter fejlen og ligesom sige, godt, jamen lad os blive gode sammen og blive bedre til det her sammen. Så en problematik kan også være, at min maskine den har været startet uden at være rengjort. Jamen, hvem har stået for rengøringen? Hvem har startet den? Alt sammen tilbage i loggen. Kig i loggen. Hvem stemplede ind? Hvem rengjorde? Hvad skete der? Hvornår? Hvor lang tid varede rengøringen? Og blev der registreret en rengøring, inden næste hold gik i gang? Det er inde i loggen, det foregår. Så det vil sige, hver gang du rengør, eller gør noget, eller producerer et eller andet, du skal ligesom altid registrere i loggen. Altså altid registrere, hvad der er foregået, sådan som man ligesom efterfølgende kan se, hvis et eller andet går galt, eller hvis noget går godt, jamen hvad de resultater kommer ind. For eksempel, hvis 2 forskellige hold har den samme arbejdsopgave, og den ene tager 5 minutter om det, og den anden tager 20 minutter om det, så kan man så hjælpe den anden med at blive bedre med, okay, dem på 5 minutter er det faktisk fint nok, og skal dem på 20 ligesom revidere deres adfærd, for ligesom at gøre det hurtigere, eller dem på 5 nok ikke grundigt nok, og blive nødt til at udvide eller registrere noget forkert. Så det er ligesom en måde, hvorpå at man registrerer i loggen alt, hvad man laver, sådan så at man ligesom kan blive bedre til fejlfinding og optimere på produktionen. Må man producere uden et batchnummer? Og det er jo så det, der er spørgsmålet. Fordi hvis en vare skal udgives til produktion, altså til salg, så skal der altid være et batchnummer ved. Som jo så er det her med, at en kunde, hvis der skal have sporbarhed, det er ligesom en del af produktionen, jamen så skal hver individuel emne kunne spores, så skal der være batchnummer, og alting skal være registreret. Så kan man så sige, at ting, du producerer til test, eller hvis du bare skal producere 5 emner, eller skal lave et eller andet internt i huset, behøves så batchnummer ikke nødvendigvis. Men hvis af en eller anden årsag, nogle af dine produktionsemner eller dine testemner, de ender ude i det ægte produkt, jamen så skal du ligesom også være et batch, der dokumenterer, at det var et testemne. Så måske faktisk det med at have et batchnummer til interne test, er positivt nok egentlig at registrere det i loggen. Så det er sådan lidt alt efter, hvem man er, men altså som udgangspunkt, alt der skal være del af produktion og salg, det skal have et batchnummer. Hvem var på arbejde den dag emnet det blev produceret? Det kan være relevant, hvis noget er gået rigtig godt. Hvem er på arbejde? Hvem er så god til at producere det her så hurtigt? Og hvilke tricks kan de og laver de? Og hvis der sker fejl, eller der altid er et eller andet galt, i en eller anden, på et eller andet specifikt hold, altså det er simpelthen at sige, okay, jamen, hvem er på arbejde, da det blev produceret, så kan vi gøre et eller andet for at optimere processen. Og så kan man så sige, jamen, hvem var produktionsansvarlig på den dag, emnet blev produceret? Hvis der er et eller andet rigtig grelt, der ligesom slipper igennem og bliver taget af QA, hvor de så ligesom siger, det her den er helt galt, vi bliver nødt til at gøre et eller andet, så kan man så sige, okay, jamen, hvem var produktionsansvarlig? Det kan godt være, at du har 200 mennesker på en produktionslinje, men hvis der kun er én produktionsansvarlig, så kan det ligesom være, at den person ligesom har haft noget med det at gøre, og skal ligesom stå for et eller andet, nogle godkendelser, eller sætte noget i gang, eller stoppe noget. Og typisk så er der ligesom også forskel på, om du er produktionsansvarlig eller du er operatør på et anlæg. Hvis du blot er operatør, så er det ligesom en delmængde af opgaver, du kan og må lave på anlægget. Hvorimod hvis du er produktionsansvarlig, så er du forpligtet til at lave et andet, altså nogle flere sæt af opgaver og nogle flere registreringer og sådan noget. Så det er ligesom alt efter, hvordan man håndterer det her. Så ligesom det at være stemplet ind som produktionsansvarlig er ligesom en ting, man forholder sig til i industrien. Og så igen det her med, at blev maskinen rengjort efter produktion?
Jamen det er jo så et spørgsmål, om man kan sige, okay, ind i loggen, blev den rengjort? Man kan så sige, okay, hvad var virkeligheden? Blev den rengjort ligesom ude i det fysiske miljø? Det kan man jo så undersøge, men spørgsmålet er også, blev det også registreret i loggen? For der er jo også noget med, hvem rengjorde, og hvor lang tid tog det at rengøre, og hvem har ansvar for det her? Hvis man møder ind en morgen, for eksempel på et anlæg, og hele anlægget er totalt forfærdeligt, og man skal ligesom ødelægge hele morgens produktion, fordi man skal ligesom lave en masse procedurearbejde, som egentlig skulle laves på det tidligere hold, så kan man gå ind og se, jamen, var den registreret som rengjort? Fordi hvis den var det, jamen, så skal vi ligesom have fat i det andet hold og ligesom sige, jamen det her det er ikke rengjort, og det her det er rengjort, og hvordan gør vi for at blive bedre sammen? Så det er ligesom, det kan godt være relevant at vide om maskinen, om de er registreret og rengjort, og om det er ligesom rengjort efter de forskellige procedurer. Ja, og så det her med, hvor lang tid tog produktionen, og der er det også, når du producerer de her emner, så kan det være relevant at vide, at hvis et hold gør det hurtigt, og et hold gør det langsomt, er der så forskel, og hvad gør vi ligesom her? Så det er sådan en management-ting, hvor man ligesom går ind og ser på de forskellige tider, og så siger, okay, kan vi blive klogere, kan vi lære noget af hinanden, og hvorfor har et hold masser af produktionsstop, og et andet hold har ingen produktionsstop, og gør de noget, som det andet hold kan lære af? Så det er ligesom det med, hvor lang tid tager at producere, det er tit en indikator for, hvor godt produktionen den går. Altså hvor mange stykker, der ligesom bliver produceret på en given tid. Godt, og så den her med, hvor lang tid det tager at rengøre. Og der er det også det her med, at hvis et hold tager 30 minutter om at rengøre, og et hold tager 5 minutter om at rengøre, så er det ligesom relevant at finde ud af, okay, men hvad er forskellen? Fordi hvis nogen gør det rigtig godt på 5 minutter, og at det er helt perfekt, hvad er det så, de har gang i hvad er det så, de har gjort for at være så gode til at rengøre så hurtigt? Og dem, der tager en halv time, jamen er det fordi, de registrerer forkert, eller er der gået et eller andet galt, eller har de misforstået, hvilke dele indgår i rengøringen? Som omstilling af maskinen, er det en del af rengøring, eller er det ligesom det næste? Og sådan, hvordan man ligesom deler op, hvor man sætter de her skillelinjer. Der kan man se, hvis der er forskel i loggen, så kan man ligesom snakke med personalet omkring, jamen, hvor lang tid tog de forskellige dele, og kan vi gøre det bedre på en eller anden måde. Så det er meget relevant at vide, hvor lang tid de forskellige processer og faser tager i en produktion. Godt. Så det her med at registrere produktionsdata, vi har været lidt inde på det her med, hvor vigtigt det er at registrere alle de her ting, som vi kan følge med i, om produktionen den går altså som den bør, og om vi kan blive klogere og lære noget af hinanden, når man har et stort produktionsapparat. Så det her med, hvem var til stede på dagen, og hvem var produktionsansvarlig, det er jo ligesom relevant. Og måden det bliver registreret på, er jo ved, at man på en eller anden måde stempler ind eller stempler ud og ligesom registrerer, at jeg er personansvarlig, og her er mit personalenummer, og jeg har den her funktion i dag. Så det her med at registrere, når man stempler ind og stempler ud, og hvem har hvilket ansvar, det er ligesom vigtigt, når det her digitale adfærd eller registrering til produktionen. Det er jo teknisk set en del af batchnummeret. Det her batchnummer er blevet produceret under de her produktionsforhold, hvor de her personer har været produktionsansvarlige. Så det vi ser her er ligesom en simpel udgave af et stempel-ind-stempel-ud-system. Og det er simpelt, men det kan det skal. Du skriver dit personalenummer, og så enten så stempler du ind som operatør, eller også så stempler du ind som produktionsansvarlig. Og når du gerne vil stemple ud, jamen så skriver du dit personalenummer, og så trykker du stempel ud. Og så herover der er der ligesom, man kan sige, en oversigt, hvor man kan se, de her de her personalenummer, jamen de er stemplet ind på de der tidspunkter der. Så kan man ligesom se, hvem er til stede i produktionen. Så det er ligesom den handling, man gør, når man står ude i hallen og er i gang med at betjene produktionsapparatet. Og det, der så står i loggen, så står sådan, at personale med det der personalenummer er stemplet ind som produktionsansvarlig, PA der, er stemplet ind som produktionsansvarlig. Så kan vi ligesom se, på det her tidspunkt er den her person stemplet ind. Og dernæst, så kan man se, at på det her tidspunkt, der har 3.995 personalenummer, det har ligesom stemplet ind på det der tidspunkt. Så kan vi ligesom se, at folk er stemplet ind, og vi kan ligesom starte produktionen. Og med det samme, at der ligesom er en, der erkender, at man er stemplet ind som produktionsansvarlig, så ved systemet også, at der er en produktionsansvarlig til stede, og kan ligesom, man kan sige, det kan man ligesom handle på, at når at alle er til stede, som bør producere, så ved systemet ligesom det. Så ja, man stempler ind, og man stempler ud, som skiftevis operatør eller produktionsansvarlig. Godt. Så når man har logning på selve handlingerne på maskinen, så hvis vi forestiller os en eller anden maskinskærm, eller et eller andet interface til maskinen, hvor vi ligesom siger, her der har vi en maskine. Den har et batchnummer, den har produktionsinformationer. Så kan man ligesom starte maskinen, og man kan stoppe maskinen. Og når maskinen er startet og ligesom kører, så maskinen, hvis den kommer i, har noget maskinsikkerhed, hvor den ligesom stopper sig selv, fordi der er en overophedet motor, eller den detekterer, at der er et eller andet galt inde i maskinen, så kan den ligesom lave spontan maskinstop. Og det er typisk noget, man er meget efter i industrien, fordi hvorfor forekommer det? Er der noget, der er i vejen med køl på vores motor?
Er der noget i vejen med vakuumapparatet, hvis den for eksempel lukker ned, hvis den siger, at der ikke er vakuum nok på anlægget, for eksempel, eller der ikke er køling på anlægget, så hvad er der så ellers galt? Så de der spontane maskinstop, der er man typisk meget tit interesseret i at finde ud af, hvorfor stoppede maskinen spontant, altså hvor maskinen selv tog initiativ til at stoppe. Og så de her start-stop, det er jo ligesom personale, der starter og stopper. Og på samme måde, så kan du starte en rengøring, og du kan afslutte en rengøring. Det er sådan noget registrering, man gør som personale på et anlæg. Så det er ligesom handlingen, man kan gøre. Og det man så ser i loggen, jamen det er jo så okay, men på det her tidspunkt, der har maskinen startet, og på det her tidspunkt, der har maskinen stoppet, og start-stop og rengøring og spontan maskinstop og sådan noget. Alt sådan noget, det kommer ind i loggen. Så som i loggen, der bliver de registreret alle de her dele her. Og for ligesom at skille imellem, jamen alle de forskellige ting i loggen er meget forskellige artet. Men så har de ligesom sådan en kode. Så får de ligesom sådan en kode, at alle dem, der har, altså at alle 10'erne, det er noget med maskinen starter, alle noget med den er stoppet, og noget med 8, det er noget med personale, og 12'eren, det er noget med batchoprettelse. Så der er ligesom sådan forskellige koder, når man skal lave udtræk for loggen og skal analysere på loggen. Så det er ligesom, når man betjener maskinen, når du ligesom interagerer med den, jamen, så kommer dens handlinger ind i loggen. Eller det kan man ligesom beslutte sig for, at hver gang der sker noget på maskinen, så skal det ind i loggen. Godt. Så er der det, der hedder krav om notering i form af noteringer til forskellige handlinger. Det jeg snakkede om før med spontan maskinstop, der kan man jo ligesom indføre en regel, sådan rent ledelsesniveau-mæssigt. Der kan man jo så indføre en regel, at hver gang vi har et maskinstop, at vi detekterer, at der er et spontant maskinstop, jamen så skal personalet ind og notere, hvad var årsagen. Er det på grund af, at motor var varm? Var det noget vakuum? Var det noget flow? Var det noget helt andet? Var det en, der gik i sikkerhedshegnet? Hvad var årsagen til de her spontane maskinstop? Og der er det så, at man ligesom kan lave de her systemer, hvor man ligesom siger, at hvis der er en eller anden krav omkring notering til forskellige loghandlinger, så kan man ligesom præsentere det til personalet og sige, jamen her der har vi noteringer til logs. At vi har detekteret et spontant maskinstop, og systemet det afventer en årsag. Så det vil sige, at du kan stadigvæk producere videre, du kan stadig betjene anlægget, men det er ligesom på et eller andet tidspunkt, der skal en eller anden person ligesom over og sige, lige præcis den der handlelse, som afventer en notering, der kan ligesom skrive en notering og så registrere den. Og det er ligesom en, der står og venter på personalet, indtil de ligesom får tid eller luft i deres produktion, ligesom til at gå over og skrive en notering omkring. Den der log kræver en notering. Og så på ledelsesniveau indfører man så, beslutter man sig så for, jamen, hvilke handlinger kræver en notering, og det ligesom bliver præsenteret til personalet igennem det her ERP-system med de forskellige noteringer til log-hændelser. Så det eksempel, vi ser her, jamen, der har været et spontant maskinstop, så skriver man noget, en motor er blevet overophedet, og så trykker man gennem notering. Og så i loggen, så står der ligesom, at vi har haft et spontant maskinstop, og noten det er, en motor bliver overophedet. Så det hvide, det er det, som systemet selv har genereret, og det grønne, der står her nedenunder, det er så det, personalet har registreret. Så her så får vi så ligesom en blanding af, at systemet har registreret noget, og personalet har registreret noget. Og så her igen fejlkode 2, som er malet rød i det system, det er så noget med spontan maskinstop. Så det er ligesom det, der hedder noteringer, at forskellige logs kræver noteringer. Godt. Firmaets regler omkring, hvad der skal logges og hvornår der skal noteres, det er spillereglerne for, hvordan man udfører, hvad man skal udføre, når man drifter anlægget korrekt. Så det er ligesom spillereglerne. De skal jo være offentlige om, hvilke hændelser kræver logning, og skal man stemple ind og ud, og hvem er produktionsansvarlig. Der skal jo ligesom ligge et sæt regler omkring det. Så det vi har her er ligesom et lille minisystem, hvor der er 14 regler, hvor ligesom, jamen, det skal forekomme. Det er sådan her, man drifter det korrekt. Og hvis man finder ud af nye ting eller tilføjelser, jamen, så tilføjer man ligesom nogle regler. Hvis nogle systemer er sådan lidt halvdårligt lavet eller lidt halvdårligt implementeret, så kan du godt have regler, som man kan sige, modsætter hinanden. Altså at en regel, ligesom man kan sige, kommer i kampolage med en anden regel, det er tvetydighed og sådan noget. Men det er sådan noget, man må snakke om enten på ledelsesniveau, eller som operatørerne kan, man kan sige, informere om, at jamen, regel nummer 17, den konflikter med regel nummer 30, når vi gør et eller andet specifikt. Så det her med de her regler, det er ikke altid, at det sådan er 100% gennemtænkt. Men i det her tilfælde, der har vi ligesom 14 regler, og de skal overholdes, når vi producerer. Og der står ligesom, jamen, hvornår skal det logges, hvornår kræver det en notering. Yes. Og så tidsregistrering i forhold til produktion. Jamen det er, hvornår kommer personalet. Det kan man jo ligesom se i loggen, når de stempler ind og ud, og hvem der har deltaget i hvilke aktiviteter på vagten. Og hvor lang tid har produktionen taget,
Jamen, det er jo igen det her med, hvis du er tvunget til at betjene systemet, altså betjene maskinerne igennem det her system, jamen, så har du ligesom et virkeligt billede af, at den blev startet der og stoppet der, fordi personalet har ikke direkte kontrol over loggen, men de har kontrol over at starte og stoppe for systemet. Og fordi handlinger hele tiden bliver tilføjet, så er det så ligesom, du kan se i loggen, hvordan har produktionen foregået. Så der kan man se, hvor lang tid de forskellige produktioner har taget direkte ud fra loggen af. Det her med, hvor lang tid en rengøring har taget, jamen det er jo også, om du registrerer i loggen, og du skal gøre det i den rigtige rækkefølge, og hvilke handlinger inkluderer rengøring, og det skal ligesom være regler om, hvor der ligesom står, hvad inkluderer hvad, for at personalet kan udføre det her arbejde korrekt. Ja, og så hvornår folk stempler ud. Er der nogle personer, der stempler ud inden rengøring, og er der nogen, der går tidligt, og så kan man ligesom sige, okay, havde du fået lov til at tage fri, og hvad skete der egentlig her? Så man ligesom stempler ind og ud, når man kommer og går fra produktionen. Ja, og så hvornår foregår rengøring? Der er så det her med, jamen rengør du inden du starter maskinen for ligesom at gå i gang, eller rengør du efter en produktion har foregået, sådan så maskinen er klar til den næste. Og det her med de her regler omkring, hvornår vi rengør, og hvornår gør vi hvad på de her maskiner, er også ligesom vigtigt at have afklaret, hvornår de her rengøringer her, de skal udføres. Ja, om det er inden du starter maskinen, er det der, du rengør, eller er det efter, at du er færdig med en produktion, er det der, man rengør. Så vi har jo efterhånden en log, som ligesom er vokset godt. Og vi kan jo så se her, at vi opretter et batch, og der er nogle folk, der er stemplet ind, og maskinen er startet og stoppet, og der har været et spontant maskinstop, og en rengøring, den er startet, hvor den her person har været produktionsansvarlig, og den her person var til stede, rengøringen er afsluttet, personalet har stemplet ud, og produktionsansvarlig har også stemplet ud, og man kan ligesom se tiderne, og hvor lang tid har det taget. Det kan man ligesom se imellem de her forskellige log entries. Så det er for så vidt fint. Så nu har vi ligesom en log, som drifter på vores system. Godt. Det vi skal nu, det er, at vi skal ligesom ind på den her side her, som er udviklet af Videnscenter for Procesteknologi. Og det her, det er ligesom et system, hvor at alle reglerne af hele det her system her ligesom er implementeret. Så op på den der QR-kode, der kan man gå direkte ind på linket til til det her system her. Og ellers så på det her link her, vcpt.eucl.dk/erp. Det er ligesom derinde systemet det bor. Så det starter vi lige med at kigge på, og så forklarer jeg lidt yderligere om siderne bagefter. Så inde på den her side her, der kan vi ligesom sige, okay, jamen, vi har en forside, og der er der ligesom links rundt til de forskellige sider. Det er fint. Personalesiden, det her vi stempler ind og ud. Altså der kan man ligesom stemple ind, og man kan stemple ud. Så har vi selve produktionssiden, hvor vi ligesom kan starte og stoppe for vores produktion. Og vi har yderligere maskinindstillinger hernede, ligesom til vores maskine, og så kan vi oprette et batchnummer. Nu har jeg skrevet 45, opret batch. Okay, så kan vi oprette batchnummer. Dernæst, så er der her alle vores regler, og det er ligesom alle de regler, der gør, at vores system kan implementeres. Det er ligesom den korrekte måde at drifte vores anlæg på, og det som hele systemet ligesom, man kan sige, agerer efter. Og dem skal man ligesom læse og kunne, når man betjener anlægget. Og så har vi selve loggen. Og indtil videre, jamen, der kan vi ligesom se her, at vi har stemplet ind og ud, og maskinen er startet, og der er registreret nogle fejlscenarier her på baggrund af reglerne. Så det er ligesom loggen. Så det her det er den log, vi har indtil videre. Hvis man gerne vil starte forfra, ligesom prøve at betjene systemet igen, ligesom rydde og starte forfra, jamen, så kan man ligesom sige slet alle data, og så sige OK, men så er man ligesom ryddet loggen, så man starter helt forfra. Her der har vi billedet med noteringer, og der er det så, hvis vi går ind på produktionen her, og vi starter og stopper en produktion og går ind og kigger i en notering, jamen, så siger den her, at der var ikke nogen produktionsansvarlig til stede, da anlægget det startede. Og så kan man så skrive et eller andet i loggen og registrere det. Men det er ligesom måden, det foregår på, det med noteringer. Og så i den her, der hedder opgaver, der er der så ligesom systemet detekterer sig ligesom, om de her opgaver, de er løst. Så det her, det er ligesom den opgaveformulering, som følger med til det her system her. Selve øvelserne her i de her opgaver er, at man starter med opgave 1, løser den, tager 2'eren, løser den. Og for så vidt, man behøver ikke anden introduktion, end det I lige har fået nu her, så skal man selv gennemskue, hvad det her er. Man læser reglerne, man betjener anlægget, man kigger i loggen, og så ser man på de her opgaver, om man har opnået eller ikke har opnået det. Og de bliver ligesom, man kan sige, sværere og sværere, jo længere man kommer ned i de her opgaver. Så for eksempel den øverste, vi tager lige den øverste fælles sammen, hvor vi ligesom siger, okay, stempel ind som personale nummer 12, går du ind under personale, så siger du, personale nummer 12, stempel ind. Stempel ind, du går ind under opgaver, okay, godkendt. Fint. Så det er ligesom sådan, opgaven er, at du udfører nogle handlinger,
og så går du ind og tjekker i den her opgaveliste, om du så faktisk har udført det. Så det er opgaverne, som er tilknyttet til systemet. Så er der en anden side herover, men den side, den tager vi efter næste del af forklaringen. Godt. Så det er så ligesom meningen, skal gå herind, betjene anlægget og ligesom sådan rode lidt med det. Ikke nødvendigvis lave alle opgaver, men bare lige sådan rode med det og lige finde ud af sådan nogenlunde, hvad systemet det handler om. Så det bruger vi lige 10 minutter på, eller sådan noget den stil. Bare lige for at se det og prøve at klikke lidt rundt. Godt. Så nu fortsætter vi med forklaringen. Personale-login. Du kan stemple ind og ud, og du kan vælge, om du er produktionsansvarlig eller ej. Det er fint. Så er der selve produktionssiden. Jamen, du starter og stopper produktionen. Du kan registrere, altså maskinen kan ligesom lave spontan maskinstop. Du indstiller maskinindstillingen, du opretter batch. Når du opretter en batch, så låser den produktionsinformationer, fordi det batch er produceret med de informationer. Så er det ligesom okay, fint. Siden med firmaets regler, jamen det her, det er ligesom her, hvor at du læser og forstår og interagerer med anlægget, og den kommer med fejlmeddelelser. Skiftes ind i loggen eller i noteringerne om, hvis du gør et eller andet forkert, så kan du ligesom eksperimentere med det her system. Men det er på baggrund af de her regler, at det ligesom er implementeret. Og her der ser vi ligesom loggen. Det er herinde, hvor du finder ud af, okay, men hvis der har været fejlscenarier, hvis du gør noget forkert, eller ser om alting er udført, så er det ligesom inde i loggen. Du kigger, du går ligesom ind i loggen og læser derinde. Og nogle af opgaverne går ligesom også på. Til nogle batch-numre skal du ind og finde noget produktionsinformation i loggen og sådan noget. Så der er ligesom, den her log, den skal man bruge til at kigge på. Og så det her med noteringer, altså hvis der forekommer noget, som kræver en notering på baggrund af reglerne, så er der så ind i noteringer, klik på den linje, som du gerne vil besvare, lave din besvarelse og tryk igennem. Og så opgaverne, som sagt, jamen det er jo så ligesom, jamen, de her opgaver, de lytter på, hvordan systemet, hvad adfærden af systemet er, og ligesom holder øje med loggen, og når opgaverne er udført, så registrerer den ligesom, at de er løst. Når nogle spørgsmål, så kan vi jo tage dem, ellers så fortsætter vi. Godt, så det der ligesom er teknikken eller strategien til at løse de her opgaver her, det er, at først og fremmest, så skal man løse alle opgaverne. Man skal sætte sig ned, kigge i reglerne, kigge i opgaverne, løse alle opgaverne. Når man ligesom har gjort det, og ligesom har løst alle 16 opgaver, jamen så skal man rejse sig fra det bord, man sidder ved, så skal man skifte bord med tage sin computer og det her med, sætte sig ved næste bord, sætte sig ned, og så ligesom lave alle opgaverne ind igen, men så ligesom prøve at gøre dem hurtigere. Altså ligesom se, kan man træne og få bedre kontrol over det system, og ligesom lære, hvordan det agerer. Det er ligesom hensigten der. Godt. Når man skifter bord, så får man en ny titel, som hedder tekniker i det her tilfælde. Og teknikerens første prioritet, det er at stå til rådighed for alle i klassen, men som udgangspunkt dem ved ens bord, men for alle i klassen, som har problemer med at anvende systemet. Og det, man træner eller øver, når man står til rådighed, som en form, som er kundesupport, eller man kan sige kollega-support, jamen det er, at man lærer at lytte til en anden persons problemstilling, og guide og vejlede dem i, hvordan man kan løse problemet, og hvad ligesom årsagen er til problemet. Og som person, som ligesom har en problemstilling, så lærer man at snakke til en ligeværdig kollega, som ligesom kun lige har lært det her system at kende, og ligesom høre dem ad om, jamen, hvad gjorde du, og hvad har du erfaringer, og kan du hjælpe mig med den her problemstilling. Så det er sådan lidt en øvelse i ydmyghed også, både over for den, der har brug for hjælp, og den, der ligesom giver hjælpen. At i begge veje ligesom at lære at kommunikere omkring de her tekniske problemstillinger, at det ikke er systemet, der er imod en. Det er ligesom bare det er en teknisk problemstilling at løse de her forskellige opgaver. Så ja, som tekniker skal man stå til rådighed for de andre. Og ellers, hvis ikke der er andre, der har problemstillinger, så, så er det, man træner og gør det her på tid, eller gør det hurtigt, og ligesom bliver bedre og bedre til at kontrollere systemet. Og man kan så sige, som underviser i det her tilfælde, jamen, når man går i gang med de her opgaver, jamen, hver gang en person stiller et spørgsmål, hej underviser, jeg har problemer med nummer 7 eller et eller andet, så er det så hensigten, at undervisningen skal ligesom holde øje med, jamen, hvem har skiftet plads i lokalet, og så skal ligesom gå til den person, der har skiftet plads og sige, hej tekniker, herover der er der et stykke personale, som har brug for noget teknisk support, den tager du agtigt. Så det er ligesom det her med, at dem, der har været igennem alle opgaverne, skal træne det her med at stå til teknisk hjælp og yde assistance til ens kollegaer, som har samme problemstillinger, eller som har problemstillinger. Så ja, det er det, man skal træne og øve i det scenarie. Så det er egentlig for så vidt det. Godt. Nogle spørgsmål?
Ellers går vi videre. Godt. Vi kommer nu til næste del, som hedder label- og SOP-delen. Og hvis vi lige går tilbage til den forrige side her, så er der en side herinde, der hedder labels. Og den side, den ser sådan her ud. Og det er for så vidt det. Det er, man kan sige, det er bygget til eller lavet til, at det her det er en tilføjelse, der er lavet til systemet. Så det er ligesom, altså fra den, der hedder forside, frem til den, der hedder opgaver, ligesom et meget tæt integreret system. Og så den her, der hedder labels, er så mere løst integreret, ligesom, så det er en ny tilføjelse til programmet. Så vi skal nu til at arbejde med det her labelsystem, som producerer labels til de forskellige emner, der bliver produceret af maskinerne. Ja. Godt. Hensigten med den her labelside, det er, at man udelukkende ved at eksperimentere med labelsystemet, skal lære, hvordan det fungerer. Så det er det her med et system, hvor du ikke har nogen vejledning. Du har bare en idé om, det har noget med labels at gøre, men der er ikke nogen vejledning. Der skal du udelukkende med eksperimentering lære, hvordan systemet fungerer. Og det er så ved at eksperimentere, teste og sidde og rode, og hvordan gjorde du, og hvad er frem og tilbage. Man kan snakke med sine kollegaer, man kan snakke med alle de andre, ligesom for at blive bedre til at lære den her tekniske problemstilling, som er at betjene det her labelsystem, labelsiden. Når man så har lært hele kompleksiteten af, hvordan man bruger labelsiden, altså ligesom lært alle delmængder af labelsiden, udelukkende ved at eksperimentere, jamen så skal man lave en fyldestgørende beskrivelse af, hvad dens funktionalitet er, og så skal man aflevere det til underviseren. Så det vil sige, noget du lige har lært, hvordan fungerer, skal du ligesom træne med, hvordan skriver jeg den komplette funktionalitet ned, og alle afhængigheder, hvad man nu har eksperimenteret sig frem til, skriver man ligesom hele smøren ned, og så udleverer man det til sin underviser, eller uploader det ind i undervisningssystemet. Og det er ligesom for at træne det her med, at du har lært, hvordan noget fungerer, og så skal du ligesom omsætte det til noget tekst, hvor ideen er ligesom, at du kan tage det her tekst og give til en anden person, så kan personen læse det, og så i første hug vide, hvordan hele systemet fungerer. Så de ikke behøver at eksperimentere, så de blot kan betjene systemet. Så det er det der træningen her i opgave 2. Dernæst, så skal du lave det, der hedder en standard ordre. Du skal ligesom lave en SOP, en Standard Operating Procedure, skal du ligesom lave, og den er på tværs af hele systemet. Så du skal forestille dig en person, der slet ikke har arbejdet med det her system overhovedet, hverken label eller noget af det andet, skal du udlevere en SOP til den person. Og i den SOP, der udleverer du, hvad for noget produktionsdata skal der ildstillet til, hvad skal batchnummeret være til den produktion, og hvor mange styk skal der produceres ligesom i det standard batch. Så der laver du en SOP til det, som ligesom er, du ved, stemplen og ligesom har alle detaljerne med, hvordan en person korrekt, blot ved at læse SOP'en og udføre alle handlingerne, kan gennemgå hele produktionen uden at lave fejl, og uden at der bliver registreret fejl i loggen. Og det er ligesom hensigten. Så det er ligesom, man kan sige, den svære opgave, og den går på tværs af hele systemet. Også at det skal også inkludere, at der bliver produceret labels til systemet. Så det er både ligesom at betjene systemet, og så anvende den her labelside sådan trin for trin hele vejen ned. Hvad skal gøres hvornår, og hvad er rækkefølgen ligesom på alle handlingerne. Så det er vores opgave nummer 3. Og efter den opgave nummer 3, så er man for så vidt færdig. Så det var omkring ERP-systemer. Det er godt. I må have det godt.